Okay, jeg kan virkelig godt mærke, at det er lang tid siden, jeg har filmet noget som helst. Lang tid siden. I dag, der skal vi snakke om 10 ting, jeg har lært efter 1. G. Og det er simpelthen fordi, at jeg synes, at der mangler sådan en rigtig ordentlig guide til, hvis man starter i gymnasiet. Og jeg ved, at der er rigtig mange, der startede i gymnasiet her i går eller i forgårs, eller hvornår det nu lige var, som måske tænker, okay, fuck, det her det er bare mega en kæmpe omvæltning i mit liv, og det er virkelig, virkelig skræmmende. Det var rimelig meget mig dengang. Så jeg tænkte lige sådan, nu laver jeg lige en video med ting, jeg har lært igennem 1. G. Og med nogle tips, som jeg egentlig ville ønske, at jeg havde vidst dengang. Jeg starter med tip nummer 10, og så tæller jeg egentlig bare nedad. Men tip nummer 10, det er, at hvis du ikke kan lide din klasse, eller ikke er tilfreds med din linje, så skift så hurtigt du overhovedet kan komme til. Fordi der er ikke noget værre, end at gå i en klasse, hvor du enten ikke kan lide personerne, eller ikke kan lide linjen. Altså for eksempel, jeg startede på bioteknologi på, jeg går på HTX, by the way, hvilket jeg lige glemte at sige, sorry. Og jeg startede på bioteknologi, fordi at jeg kunne godt lide biologi i folkeskolen, men biologi på gymnasiet, det er lidt noget andet. Og især bioteknologi, det er meget mere kemi, end det er biologi. Så jeg var bare sådan lidt, what the fuck, okay, det her det kan jeg ikke følge med i, og jeg forstår slet ikke, og det er bare overhovedet ikke mine interesser. Og så er jeg sådan, okay, hvad gør jeg så? Jeg skifter. Super. Og det er super nemt, og hvis du bare gør det sådan i starten af året, eller så snart du overhovedet har den mindste mistanke om, at du ikke hører til i den klasse, du kom i, så skift. Jeg skiftede sådan 3 uger inden cirka, men på de fleste gymnasier er der vist kommet noget nu, der hedder et grundforløb, hvor at man lærer fagene at kende, og så kan man skifte linje bagefter, jeg ved det ikke helt. Men det er i hvert fald mega fedt, fordi det ville jeg lidt ønske, der havde været mig, fordi at så havde jeg jo startet i den rigtige klasse fra starten af. Men nu går jeg i design- og teknologiklassen på HTX i Frederikshavn. Meget med mig. Altså, det giver god mening. Altså, jeg ved ikke lige, har jeg ikke tænkt mig om eller hvad? Fordi at når man tænker over det, jeg laver YouTube, og det er rigtig meget design, og det er rigtig meget teknologi og innovation og sådan. Ja, og så vil jeg tage en biologiklasse. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg tænker over. Tip nummer 9, det er, at du starter et helt nyt sted, og du har muligheden for at starte fuldstændig på en frisk. Du kan seriøst ændre dig som person, ikke også? Hvis du har gået sådan i hele folkeskolen og tænkt, ej, jeg ville godt nok ønske, at jeg kunne være på den her måde, eller ej, jeg ville ønske, at jeg ville ture og gå i det her tøj, eller jeg ville ønske, ja, alt muligt. Nu har du chancen for at gøre det. Altså, der er ikke nogen, der kender dig, der er ikke nogen, der ved, hvordan du var før det. Du har chancen for at være lige præcis den, du har lyst til at være. Og så kan folk bedømme dig ud fra den person, du egentlig føler, du virkelig er, i stedet for en, du sådan lader, som om du er, fordi du ikke tør at være på en anden måde. Tip nummer 8, det er virkelig, virkelig vigtigt tip, og det er sådan, det er mere socialt, end det er fagligt, men det er, at du skal tage til så mange arrangementer på skolen, du overhovedet kan komme til, og det gælder fester, og det gælder fredagscaféer, og det gælder filmaftener, og hvad der ellers kan være. Tag til det hele. Hvis du kan overskue det, så tag til så meget, du overhovedet kan tage til. Det er svært at sige. Det er også selv, hvis du ikke drikker, så tag med til festerne alligevel, fordi at det er ikke det, at man ikke drikker. Altså selvfølgelig er det at drikke en stor del af den danske kultur, og det gør ikke noget, hvis man ikke drikker overhovedet ikke. Men det, der gør, at man måske kommer lidt udenfor, det er, at så vælger man ikke at tage med til nogle af arrangementerne. Vælger ikke at tage med til fredagscaféerne, vælger ikke at tage med til festerne, som er en stor del af det sociale liv på et gymnasie. Ja, det er måske ikke smart, at det altid involverer alkohol, det sociale på et gymnasie, men det gør det bare mange gange. Og det synes jeg bare, man skal tage med alligevel, fordi der er sgu mange, der sidder og ikke og drikker, og det er altså ikke noget, man lægger mærke til. Det er ikke sådan, at man tænker sådan, nå, hun gider godt nok ikke at drikke derovre hende der, og det er godt nok sådan lidt, ja, det er godt nok sådan lidt nederen. Overhovedet ikke. Og man kan sagtens være med, og man kan sagtens have det pisse fedt, selvom man ikke drikker. Altså, virkelig. Tag med alligevel. Det er mit tip. Tip nummer 7, det er en af dem til dem, der måske er lidt nervøs for at komme på gymnasiet, og måske tænker, at det bliver mega svært fagligt, og det bliver mega sådan, ja, jeg kan ikke følge med og sådan noget. Det skal du ikke være bange for. Overhovedet ikke. Fordi alle dem, der starter på gymnasiet, de starter på det samme niveau. Fordi man starter på noget helt nyt alle sammen. Der er ikke nogen, der har haft om det, som man har på gymnasiet. Selvfølgelig, hvis du har været i 10. klasse, skal det være, at du har haft mere om nogle regneregler, end andre mennesker, de har. Men det nye stof, du skal til at have, det er der basically ikke nogen, der har haft om. Medmindre de har gået i 1. G før. Så selvom du kommer fra folkeskolen med 0-2 i et eller andet fag, eller med 4 i et eller andet fag, det er pisse lige meget. Du kan stadigvæk gå i gymnasiet og få 12, det kan du sagtens. Det handler bare om, at man er flittig, og man er engageret, og man kigger på læreren, som man synes, det er pisse fedt at være der. Og man siger noget i timerne, og man laver sine lektier, og man er godt forberedt. Så er det pisse lige meget om, ja, om man har fået dårlige karakterer i folkeskolen og alt det der. Det er lige meget. Altså, du kan også sagtens komme fra folkeskolen med pisse gode karakterer, og gå ud med et gennemsnit på 11, et eller andet,
og så komme på gymnasiet, og så bare få 4 gennemsnit eller sådan noget. Det kan man sagtens. Det har ikke rigtig nogen indflydelse på, hvordan det kommer til at gå på gymnasiet. Det kan være, at det har en lille bitte smule, men det er virkelig ikke ret meget, og det kommer ikke til at bestemme dit fremtidige liv fremover, hvilke karakterer du får i folkeskolen. Altså det handler bare om, på gymnasiet, der handler det om at lave sine lektier, og læse op på sine ting, og skrive nogle gode noter. Det er egentlig bare sådan, ja, det er cirka det, det går ud på. Tip nummer 6, det er, at du skal tage det en dag i gangen, fordi det kan være virkelig uoverskueligt, når man går ind på lektier, og man bare kan se sådan en hel liste af afleveringer og lektier og alt muligt. Lad være med at kigge mere end en uge frem, fordi det kommer bare til at ligne sådan et sort hul af afleveringer, og man tænker bare, hvordan skal jeg nogensinde nå det? Men du kan sagtens nå det. Altså det er ikke, ja. Eller så gå op og snak med din lærer. Hvis du føler, du ikke kan nå det, så snak med din lærer. Der er mange af dem, der er sådan, ja, så flytter vi den lidt, det er lige meget. Fordi altså, de er jo ikke travlt med at rette den alligevel. Tag det stille og roligt, tag en dag af gangen, tag en uge af gangen, især med afleveringer. Tag det en uge af gangen, det gjorde jeg hele første G, og jeg har ikke undgået at aflevere nogen afleveringer. Hvis du bare tager det en uge af gangen, og så nogenlunde strukturerer, hvor meget du skal have lavet hvilken dag og sådan noget, det er ikke så svært, som det bliver hypet til. Tip nummer 5, det er, at du skal virkelig passe på dig selv. Altså, der er rigtig meget stress forbundet med gymnasiet, og det er der bare. Og det er ikke nødvendigvis, fordi at gymnasiet er meget sværere end folkeskolen, eller... Jo, det er det. Det er mere det der med, at der er rigtig meget nyt socialt, og du skal forholde dig til en masse nye mennesker og fester og alt muligt. Det er mere det, der kan være lidt stressende. Tag nogle mig-pauser og mediter, hvis du kan komme til det. Det har jeg gjort rigtig meget første gang. Gør jeg stadigvæk, når jeg har nogle nederen dage. Sov så meget du kan. Spis noget god mad. Og virkelig husk, at en fraværsprocent på 0%, det er altså ikke alt, der betyder noget i verden. Hvis du er syg, så bliv hjemme. Du kan smitte hele din klasse, du kan smitte hele lærerværelset. Det har de gjort inde på, eller på vores skole på et tidspunkt, hvor der er en, der kom i skole med influenza eller sådan noget. Og så har smittet læreren, og så har læreren smittet dem inde på lærerværelset, og så har der været tidspunkter, hvor næsten alt har været aflyst. Så lad være med det. Selvfølgelig, altså kom til så mange timer, du overhovedet kommer til. Men hvis du er syg, så bliv hjemme. En anden ting til det, det er, at du skal huske at tage imod den hjælp, du får. Mange skoler, de har, jeg tror, de alle de har studievejledere. Men ellers så er der mange, der har psykologer, hvad hedder det, tilknyttet, og der er, jeg ved ikke, hvad der ellers er tilknyttet nogen steder, men der er alt muligt. Så tag imod den hjælp, al den hjælp, du kan få, hvis du har brug for det. Tip nummer 4, det er, at du selv har ansvaret for, hvor meget du får ud af undervisningen. Der kan sagtens være nederen lærer, og der kan sagtens være alle mulige ting, der gør, at tingene de er træls, og gør, at du måske får en dårligere karakter. Men det er dit eget ansvar, og du kan klage til ledelsen og alt muligt. Det er ikke sikkert, at de gør noget ved det, men... Det er dit eget ansvar i sidste ende, og hvis du får en mega nederen opgave, så se om du kan dreje den over på noget, som du kan lide. Vi havde en opgave på et tidspunkt, hvor man skulle skrive sådan en lang dokument om alt muligt. Jeg tror, det var om præventionsmetoder eller sådan noget, og jeg tænkte bare, nej, det er kedeligt at skrive sådan noget, et dokument. Så jeg lavede en PowerPoint og sådan skrev alt muligt fakta op og lavede det rigtig sådan med grafisk design og alt muligt. Og så lagde jeg sådan stemme ind over, så det blev sådan en præsentation på en eller anden måde. Og det får du altså plus for, hvis at du tænker ud af boksen og sådan noget, og hvis du bruger nogle af de ting, som du normalt kan finde ud af, til at løse opgaven. Fordi det skiller dig ud fra de andre elever, og hvad hedder det, mange lærere, de har rigtig mange elever. Så ja, prøv at se, om du kan skille dig ud, og prøv at se, om du kan dreje opgaverne, hvis du synes, de er nederen, drej dem hen på noget, som du godt kan lide. Tip nummer 3, det er, at du skal gøre dig selv en tjeneste og sige noget i timerne. Virkelig, det kommer til at bide dig i røven, hvis du ikke siger noget. Og det er lige meget om, det du siger, det er dumt, fordi at man kan, altså alle har sagt dumme ting i timerne, seriøst. Jeg har sagt mange dumme ting i timerne, og det er altså ikke fordi folk de bare tænker, oh my god, fuck, hun er dum. Altså, det gør de ikke. De sidder bare og tænker på alt muligt, som de ikke tør at sige. Sig noget, hvis du har noget på hjertet. Stil spørgsmål, hvis at du ikke kan finde ud af, hvad han snakker om, eller hvis du ikke forstår, hvad læreren snakker om, så ræk hånden om at sige, jeg fatter ikke en skid, kan du ikke lige sige det en gang til? Eller måske formulere det lidt anderledes, så lyder det pænere. Alt i alt, sig noget i timerne, og gør dig sådan lidt bemærket, og gør opmærksom på, når du laver noget, og gør opmærksom på, når du gør det godt, og se ud, som om du bare har styr på dit shit, fordi det virker, og lærer de også bare mennesker, de kan ikke altid gennemskue, hvis du bare sidder inde i et hjørne og laver en hel masse, eller om du sidder og spiller Counter-Strike. Tip nummer 2, det er, at gym, det slet ikke er så slemt, som folk de pisker det op til at være. Seriøst, hvis du følger med i timerne og laver dit shit, så tag det roligt. Det er ikke noget at være bange for, og det er ikke verdens undergang, hvis du får 7 i et eller andet, eller hvis du får 4 i et eller andet. Du har muligheden for at banke det endnu længere op. Og hvis du har et nederen fag, eller hvis du har nogle fag, du bare ikke kan finde ud af, så kig på, hvad for nogle fag, du skal afslutte det år. Hvis nu, altså nu tager vi lige første G, der skulle jeg afslutte kommunikation IT, og jeg skulle afslutte, hvad hedder nu, biologi. Biologi, starten af året, der startede jeg med at få 4 i
årskarakter. Og så er jeg sådan lidt, fuck, det skal jeg afslutte, og det skal stå på min afgangsbevis ting. Så det skulle jeg rette op på. Og så tænkte jeg bare, okay, jeg skal kun afslutte kommunikation og IT og biologi i år. Så hvis jeg nu bare lægger alt mit fokus derpå, så kan man altså godt hæve det rigtig meget, og jeg endte med at få 10 i biologi. Så det kan du altså sagtens. Kig på i starten af året, hvad for nogle fag du skal afslutte, og fokusere alt det, du kan på dem. Okay, det sidste tip, som er tip nummer 1, og det er bare det bedste, du overhovedet kan gøre for dig selv. Og det er sådan, ja, hvis du skal gøre én ting, så gør det her, jeg mener det. Brug OneNote. Jeg ved ikke, om du får det med din skole, sådan en office-pakke eller sådan noget. Det gjorde vi. Du er nødt til at bruge det. Der er simpelthen ikke andet at gøre. Drop det der med at... Ja, det, for mit vedkommende skal jeg ikke skrive i hånden, fordi jeg åbner aldrig nogensinde det hæfte eller den bog igen, hvor jeg har skrevet det i, fordi at jeg kan bare ikke arbejde med ting, der er skrevet i hånden. Og jeg ved ikke hvorfor, jeg er mærkelig. Sådan er det bare. Og OneNote, det har reddet mit liv, og det har reddet mange af mine veninders liv, som jeg også har, fået til at bidrage lidt til den her video med ting, som de har lært igennem 1.G. Men OneNote, det var seriøst lifesaver, og det fandt jeg ud af halvvejs ind igennem 1.G. at jeg skulle måske begynde at skrive det i OneNote, ligesom alle de andre gør. Og det er jo bare meget bedre. Men hvis jeg kan give dig et tip, og hvis du skal tage et tip fra den her video, så begynd at bruge OneNote. Og du kan organisere det, og du kan farvekoordinere det, du kan gøre alt muligt. Ændre skrifttyper, du kan sætte billeder ind, du kan lægge pdf'er, du kan lægge dokumenter ind i selve noten. Jeg elsker det. Så ja, brug det fra starten af. Lær mine fejl. Lad være med at begynde at bruge alle mulige alternative metoder, og skrive det i hånden og i hæfter og alt muligt. Det er meget nemmere at have det på computeren. Hvorfor er lyset så mærkeligt? Jeg forstår det ikke. Men det var egentlig det, jeg havde at sige til, hvad jeg har lært igennem 1.G. Jeg vil gerne lave en, når jeg også har været i 2.G. Fordi der er bare nogle ting, som man først finder ud af, når man har været igennem det. Og så kunne det bare have været dejligt, hvis der var en, der havde sagt, du skal bare gøre sådan her. Især det der med OneNote. Du skal bare gøre det her. Det var egentlig det for den her video, og jeg håber virkelig meget, at I kunne lide at se med. Og hvis I gerne vil se mere fra mig, så klik hernede på subscribe-knappen og følg med i, hvad der ellers kommer på min kanal.